Ja, nu skal jeg fandme lige over i det rigtige, den rigtige bane her, den her gang. Ja, det var da godt, jeg lige fik dig væk fra, jeg er jo ikke TV-byen mere, det er jo DR-byen. Ja, ja. Så du godt vil lige, jeg nåede vogn der. Ja, ja, men det er derfor, jeg kører fandme altid i god tid. Jo. Ja, ja, så sjovt. Men for fanden, tage TV-byen, det er sgu mange år siden, du. Ja, ja, men så har vi grin af det. Ja, jo, men det betyder bare, at vi skal ind igennem byen nu. Så har vi grin af det. Prøv at I har jo lavet en hjemmeside, ja. Der hedder radio.dk, og en af de vigtige ting er, her kan man se alle afsnittene, eller høre afsnittene, de ligger der. Og I udkommer fra Kultur- og Multihuset Stjernen i byen Skuldborg. Ja. Ja. Og det er meget sjovt, at der er telefonnummer. Findes det i virkeligheden? Er det rigtigt nummer? Ja, det er rigtigt nummer. Ja, man kan da ringe til radio. Det vil de prøve at ringe til det. Ja, jo. Der er telefon tilfældigvis. Tror du, de sidder klar i stjernen, som man siger? Ja, det kan være da godt det. Der har jo været fugt i stjernen også. Jo. Sådan. Nu hører vi, hvem der tager den. Kultur- og Multihuset Stjernen, det er Claus her. Ja, hallo. Ja, hallo. Det virkede fandme. Jamen, det er det. Det er altså mindre. Hallo. Ja, goddag. Hallo. Hallo. Du taler ja, dem, dem snakker med. Det er Anders Breinholt. Jeg skulle lige komme til sagen. Jeg er lige lidt travlt. Ja, men du taler med Anders Breinholt fra Natholdet på TV2. Anders Breinholt? Ja. Fra Natholdet? Ja. Nå, for fanden. Nej, Claus. Er du i Kultur- og Multihuset Stjernen lige nu? Ja, det er jeg fandme. Er du det? Ja. Det var det. Ja, undskyld, det er også radio, du har ringet til. Ja, præcis. Men hvis det er det, du har... Ja, men det var faktisk radio, at... Eller vi sad bare lige i natholdet faktisk og talte om radio. Og ja, så, det er der sgu mange, der gør. Ja, jeg tror faktisk, du har ret i.